arrangement i Malmø i dag. Tre med stjerner. Det er fedt, at der er kommet så mange. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Det sker rigtig meget i Billund Kommune i de her dage. Med festuge i Rindsted og børnekultur der i Billund. Så det er fedt, at de er døde op af. Og det er også rigtig fedt, at det er kommet. Thomas, Lars og Jesper, de er ved at glæde mig nede i hallen. Og Martin, han er over på stadion. Det er fedt, at de også skal komme. Jeg er ret sikker på, at jeg er oldboy-spiller, det betyder, at jeg er en gammel en, der stadigvæk prøver at spille fodbold. Hvis det havde været mig, der havde spurgt, at han ikke kunne komme over til Martin og træne os. Det er ikke engang i fodbold, så har han også sagt nej. Det er jo helt roligt, det er fordi, vi er små nu. Ja, det er rigtig dejligt, vi er unge. Punkter med landsholdsspillerne. Og det, jeg står for normalt, jeg er landstræner for mixdoublerne. Og så er jeg assisterende landstræner på herresingle og herredouble. Og man kan sige, det er sådan en fordeling, vi har lavet. Vi ville gerne have, at der var nogen til, der havde det hele, hvor man kun var assisterende, men det har vi desværre ikke mennesker til derinde. Så vi står lidt for det hele. Hvad nu? Nede i farten, nede i farten. Så bevæger jeg mig.